Nye dilemmaer. Hvad vil du så gøre? Kræver kreative svar. Man kunne jo køre op på cykelstien. Og samtidig så låner han min morfar strømkugler. Ind og bolden. Det er da svært. Men man kan godt sige, sid ned. Så kan man servere en matadormix. Bestemt. Snedigt. Du kan se den helt nye sæson Spørg Charlie lige nu på TV2 Play.